bestemme på, tak. Sådan sagde han, nu går lige. Signe, hende der, der sender, går, ikke? Er det ikke hende for fjernsynet? Så for Candy Floss? Velkommen til Gåenhederne, sendt direkte fra Studie 42 i Radiohuset i København. Vi er som bekendt den eneste nyhedsredaktion i det ganske land, der giver TV3 direkte baghjul. Den amerikanske rapgruppe Cypress Hill er blevet et medlem fattigere. Rapper Sendork har forladt gruppen for at arbejde med sit soloprojekt Dogwood. Dette betyder ikke, at gruppen er gået i opløsning. Rapper Be Real og producer DJ Mox fortsætter under navnet Cypress Hill. Og for at vise, at der ikke er nogen sure miner, udtaler Jim Sendork, vi elsker stadig den motherfucker helt vildt meget. Den amerikanske slædegruppe Rage Against the Machine udsender den 16. april deres nye LP, der vil få titlen Evil Empire. Linda Perry, bedst kendt fra lortegruppen Four Non Blondes, har klippet sit latterlige hår af og forventes at udgive en helt vildt flippet solo-LP i efteråret 1996. På gårdredaktionen kan vi slet ikke vente. Amerikanske rapper Guru, bedst kendt fra gruppen Gangstar og hans soloprojekt Jazzmatazz, blev den 22. februar anholdt i New Yorks lufthavn for besiddelse af en ladt pistol og for ca. $10 marijuana. Guru udtaler, at han hverken vidste, hvor pistolen eller fnisegræsset kom fra. Og så til et lille stjernekontrovers. Trickys album, Nearly God, der forventes at udkomme i slutningen af april, skulle have inkluderet en duet mellem Tricky selv og forsangeren for Blur, Damon Albarn. Men Damon var ikke helt tilfreds med udfaldet af nummeret, så han kræver derfor, at det ikke skal udsendes. Dette har medført, at Tricky til NMI's prisuddelinger i sin takketale sagde: "Den her pris vil jeg dedikere til min gode ven Damon Albarn. Næste gang jeg ser ham, vil jeg proppe den op i hans anale åbning." Og så har vi fået et telegram fra Ritzau, hvor i der står: "Tim og Gordon lavede bare den fedeste optræden til det danske Melodi Grand Prix i lørdags." Og nu skal vi til Gåenhedernes første afsnit i serien af Kontakt med de Unge. Vi har talt med Erling Sørensen, der er politisk aktiv. Ja, hej. Jeg hedder Erling. Og jeg er 17 år gammel, og jeg lige startet på gymnasium, og i min fritid, der er jeg politisk aktiv. Der er jeg med i en politisk ungdomsorganisation, hvor vi, altså jeg er både sekretær, og vi har også et sådan blad, hvor vi skriver artikler i, og jeg er med til at lave sådan nogle debatforum, hvor vi ligesom snakker om politiske problemer. Vi har også lavet noget radio, noget lokal radio på et tidspunkt. Hvad er det for nogle emner, som har fået dig op på stolen og virkelig har gjort dig klar over, nu skal du altså gøre sådan noget i sagen? Jo, men det er nok mest sådan noget med fremmedhad og antisemitisme og sådan noget. Det kan jeg godt lide. Det er lige mig, altså, fordi jeg synes, de kommer herop med alle deres børn og æsler, og altså, jeg ved ikke hvad. Og så, de tager også vores damer og vores husleje, og de smider deres slikpapir over det hele, og spiser kohlrabi midt på gaden, og jeg ved snart ikke, altså, fordi, og det, altså, det, fordi der skal også, der er nogen, der skal feje det slikpapir op, ikke? Og vi ved godt, hvem det bliver. Altså, James Bond, det er ikke bare en film. Det er virkeligt. Der er mange, der tror, at James Bond, det er det rene underholdning og sådan. Det er det ikke, fordi nu har jeg set mange, mange, mange videofilm. Og det er sgu rigtigt nok. Altså, det er virkelig,
der er en stor etnisk sammensværgelse, som altså de laver sådan nogle små dimser, som man kan trykke på, og der kommer raketter ud af, og jeg ved ikke, hvad de stjæler af officielle dokumenter rundt omkring, men det, nu ved jeg ikke, altså, du tror måske, at det er bare på film, det sker sådan noget, men det er rigtigt nok, altså også ligesom aliens for eksempel, tag nu min far, han kommer fra Mars, og han, altså han har sådan en lang lilla hale, som kan stikke og... Det var alt for gode nyhederne for denne her gang. Vi vender snart tilbage. Ha' det nu helt vildt knaldet derude.